Ja, jeg hedder jo Inge Kær. Og lige nu sidder vi her i min have, uden for mit værksted. Jeg har sådan et sted her uden for mit værksted, hvor jeg arbejder, så snart vejret er til det. Faktisk både sommer og vinter. Godt lige at være ude og arbejde. Jeg har boet her i næsten hele mit voksenliv og gjort det her sted til mit sted. Ja. Egentlig oprindeligt er jeg uddannet folkeskolelærer, men vidste allerede, mens jeg uddannede mig, at det ikke var det, jeg skulle. Så godt nok blev jeg headhunted til et job et år efter, at jeg var blevet færdig, og arbejdede også som lærer i 3 år, men så holdt jeg med det. Og så har jeg hutlet mig igen som kunstner lige siden, hvor jeg har taget sådan små jobs ind imellem for at få brød på bordet. Mm. Og for 10 år siden besluttede jeg så, at det ville jeg ikke mere. At nu skulle det udelukkende være her alt. Jamen det er jo selvfølgelig noget, der er startet længe før, at jeg overhovedet tog uddannelse som lærer. At det altid har ligget som noget, jeg skulle. Og så vågede jeg så ikke på det tidspunkt, og, da jeg skulle tage uddannelse, og sige, at det var det, jeg skulle. Men det blev bare tydeligt for mig, at det var det. Og så tror jeg, så handler det jo om hele tiden at prøve, om man kan få skaffet sig pladsen til det. Fordi man jo også samtidig skal leve. Og i de første mange, mange år, der handlede det rigtig meget om også at give det pladsen inden i mig selv. Og tro på det. Og så efterhånden så fik jeg vel modet til at sige, at selvfølgelig. Ja. Og det jeg så erfarede, det var, at i det øjeblik, jeg gjorde det, så begyndte der jo at ske noget. Virkelig ske noget. Fordi så blev det på liv og død. Altså så var det jo alvor. Og det gjorde, at der begyndte at ske også virkelig meget i hele mit udtryk. Og det er jeg selv helt klar over, at det har en forbindelse. Og på et tidspunkt skete der det, at at jeg kom faktisk i en krise, som var, at jeg synes, at alt, hvad jeg lavede, alle mine billeder, at de var for indsigtsigende, for altså, der var for lidt kraft og saft i det. Og på det tidspunkt, der havde jeg lavet, i forbindelse med, at jeg havde haft en påskeudstilling, så var jeg begyndt at lave de der urner. Jeg lavede som et kunstværk næsten 100 sådan urner, som var lavet af aske. Fordi jeg fik den idé, at det kunne være fantastisk at lave urner af aske. Ikke med henblik på, at de skulle bruges, men bare ja, som et kunstværk. Og så faldt det helt sammen med den der krise, jeg var kommet i omkring mine billeder. Og så skete det den sommer, begyndte jeg at gå og brænde og brænde og brænde og brænde alt muligt. Som sådan en... Jeg troede på det tidspunkt, at det var en overspringshandling, fordi jeg ikke kunne finde ud af noget som helst andet. Og så var det bare sådan en
en oplevelse af materialet. Og hvad hvis jeg brændte knogler, hvad hvis jeg brændte forskellige træsorter. Og det, der skete i løbet af den sommer, det var, at det blev så vigtigt et afsæt ind i mit hele udtryk. Nu er vi flyttet ind i mit værksted, hvor jeg har nogle billeder hængende, som faktisk er fra den udstilling, jeg lavede i Ulfborg Kunstforening her i april og lidt ind i maj måned. En meget stor udstilling, som jeg havde arbejdet på i et par år. Og jeg altså har en oplevelse af, at de billeder, jeg har lavet til den udstilling, altså hvor de, der ligger forud, de har været meget sådan præget af den destruktion, der var i brændingen, så er der sket noget med de sidste billeder her. De tager egentlig ikke så meget afsæt i destruktionen. Det er mere sådan det nye, spirende liv. Og de billeder, der hænger deromme på den side der, synes jeg egentlig meget illustrerer det. Med det der. Ja, altså jeg, på en eller anden måde, man ved jo aldrig, hvordan det kommer. Det kommer jo bare ind, hvis man åbner op for det. Men det har bare været et tegn, der har været i det her i løbet af de her par år. De der spire og streger, som bare har været i alle billederne. Som jeg forbinder meget med det nye liv. Altså de er jo, at mine billeder er altid, sådan oplever jeg det i hvert fald selv, de ligger på sådan et meget tidligt evolutionært stadie, ikke også? Altså det er ikke, det er næsten ikke begyndt at gro endnu. Men det er der. Det er dog begyndt. Ja. Og i de billeder her er der også aske. Men også farvepigment. Så det kommer sådan, men det, jeg er jo ikke nogen stor kolorist. Det er jo sådan, ja, også det kan man på, men det har jeg ikke tænkt på før, men det er egentlig sådan også meget spirende, det med farverne. Jeg opdagede jo, da jeg lavede alle de der forskellige brændinger, at asken havde farver. Altså, at det var den allerførste helt fantastiske oplevelse for mig, det var, at jeg kunne lave farver med asken. Altså, jeg kunne få sådan rosa og guldig og grønlig. Og ja. Nu hjælper jeg det så lidt mere på vej med noget farvepigment. Så lavede jeg faktisk, det kan man godt se over i hjørnet der, hænger der sådan en sær ting, som er en installation, jeg lavede til den udstilling. Der var 100, der er faktisk 100 år, eller 120, tror jeg. Det var fordi, jeg blev så optaget af noget med væske. Og altså organisk væske, og hvad der sker med det, altså at det kan stivne. Vores væsker kan stivne, ikke også? Og så havde jeg egentlig tanke om, at jeg skulle lave et eller andet kunstværk, hvor væsken kunne løbe ud, og så kunne det stivne. Når det faldt ned, eller over tid, kunne det stivne. Og så skulle jeg finde ud af, hvad skulle det komme ud af? Og så lavede jeg en hel masse forsøg. Og så endte det faktisk op med, at jeg syede de her gamle latexhandsker. Og så har jeg puttet lim ind i dem. Og så løb det ud. Og så hang de her i min vindueskarm, eller i mit vindue. Og der kom flere og flere og flere. Og så pludselig opdagede jeg, at de blev ældet. Altså at de mumificerede sig. Og så flyttede min interesse sig faktisk til det. At de, nogle var unge, og nogle var gamle.
Og jeg lavede dem over en periode på 2,5 år. Så nogle var jo rigtig gamle, og nogle var helt saftige og unge. Og så lavede jeg en installation, fordi rummet derinde i Ulfborg, det går meget sådan højt op i den ene side. Og så hængte jeg alle de der ned i tråde. Kæmpe stort. Det synes jeg var ret flot. Ja. Det bliver bare så flotte. Prøv at se. Ja. Når man brænder ned til det der. Og alle de farver, der er i det. Og så knuser jeg dem jo og bruger det. Så nogle gange kan jeg få det helt hvide. Og nogle gange i de blåtonerne. Og ja. Men altså lige nu er jeg jo i gang med nogle små billeder. Og den, altså når jeg arbejder, så spiller naturens kræfter altså en afgørende rolle. Altså jeg spiller med naturens kræfter i den måde jeg arbejder på, sådan at det flydende og tyngdekraft og hvordan det løber ind i hinanden, det spiller med. Og de ligger altid ned i mine billeder, når jeg starter, for at kunne styre i det. Skal vi lukke den dør derinde? Gør det noget med pillefyret? Nej. Og jeg arbejder jo som sagt dels med asken, og så arbejder jeg med farvepigmenter og akrylmaling flydende. I det første stadie. Så det blander det, så det er helt flydende. Og i dit billede, der ligger her, der har jeg allerede arbejdet med noget aske og for at få en bund i det. Og mit afsæt, jeg tænker aldrig, at jeg har aldrig et mål med mine billeder, når jeg går i gang med dem. Jeg har det bare, altså en sansning som udgangspunkt, og det, mine billeder har jo en retning, så jeg ved jo godt, at selvfølgelig er der noget, men jeg prøver på ikke at være i kontakt med det, sådan intellektuelt, men bare lade det ske. Og så efterhånden, som jeg arbejder, så bliver jeg mere og mere i dialog med det og få det spidset til. Men jeg hælder bare i første omgang ud på lærredet. Og så er det jo sådan, at vand har en overfladespænding. Og det gør, at man kan styre i det våde vand, og man kan beslutte sig til, altså hvis jeg for eksempel vil have, at her skal der ligge en farve, så kan jeg gøre det vådt i det område. Bruger rigtig meget mine hænder og næsten ikke pensel i de her første faser af det. Og hvis det øvrige lærred er tørt, og det kun er noget af det, der er vådt, så kan jeg blive ved med at hælde ned i det våde, og så vil det blive der. Og det, ikke se der. Det standser der, hvor det begynder at blive tørt. Altså det er en af de ting, som er helt vildt vigtigt i arbejdet. Det er det med vands overfladespændinger, at jeg kan ligesom holde på det inden for sådan en boble. Og så lader jeg det tørre, og så begynder jeg måske at skylle af, eller jeg begynder at slibe i det, eller krasse i det, eller altså laver sådan nogle, får noget til at ske på det. Hvis nu jeg lod det her ligge, indtil det begynder at tørre herudefra, så kunne jeg gå hen og putte det under vandhanen efter et par timer, og så kan jeg skylle det inderste af, og så vil der være noget tilbage. Det er det her, et tydeligt eksempel på her.
hældte jeg den der sorte ud over det hele. Og så begyndte det at tørre udefra. Og så på et tidspunkt tænkte jeg, nu er det nu. Og så gik jeg ind og skyllede det af, og så kom jeg ind til noget af det, der var indenunder. Det var jeg helt lykkelig over, det her billede, fordi det synes jeg simpelthen, det var bare næsten i hus med det samme. Så har jeg arbejdet videre på det efterfølgende. Fordi det næste, der sker i det, det er så, at jeg tager det op. Så kan jeg sidde i lang tid bare og kigge på det, og se om jeg kan komme i kontakt med et eller andet i det. Og så begynder jeg at male i det med en lille bitte pensel, som jeg ikke har lige her. Og så kan jeg finde på, når jeg så har malet i det, at lægge det ned igen og hælde noget nyt på for at bryde det ned. Sådan, så det hele tiden, så bliver det en vekselvirkning imellem at gøre noget og bryde ned, og gøre noget og bryde ned. Så det der med at bryde ned, det har han også allerede der i forbindelse med, at jeg brænder asken, der er der jo en nedbrydning. Men det fortsætter ind i billederne, så det er en vekselvirkning imellem at gøre noget. Og ja, at bryde ned. For eksempel kunne jeg kunne godt finde på, altså nedbrydningen, den kan være simpelthen så hårdhændet, at jeg tager, nu skal jeg prøve at gøre det, at jeg tager den her, og så tager jeg sådan en skurebørst, som jo er en hård en her, så putter jeg hele mit billede ind under vand. Og så begynder jeg at skure i det med vand og sæbe. Sådan her, virkelig, virkelig hårdhændet. Og skyller det og ser, hvad sker der. Og så arbejder jeg videre med det igen. Og der er altid utrolig mange lag i billederne på den måde, at jeg lader noget nyt ske. Så bliver jeg selvfølgelig, jo længere jeg kommer op i lagen, og jo tættere jeg kommer på, at det bliver et færdigt billede, så bliver jeg mere og mere målrettet. Faktisk, at imod det, og det bliver sådan nogle meget fine justeringer til sidst, ikke også? Og der, i det stadie, der er penslen virkelig, man kan se det meget tydeligt i det billede, der er derovre. Alle de her, de er lavet med sådan en lille bitte tynd pensel, alle de der. Og det er jo ligesom det sidste, der sker. Ja. Men jeg har en oplevelse af, når jeg laver billederne, at jeg skaber min egen natur. Fordi naturkræfterne spiller så meget med i hele processen, så bliver det aftryk, jeg får lavet, et stykke natur. Og jeg har tit en oplevelse af, at det ville have været noget, jeg kunne have gået ud og fundet. Og nogle gange, så har jeg prøvet at genskabe et eller andet fra naturen, og hvis jeg gør det, så dør det. Men i det øjeblik, jeg arbejder på den måde, så bliver det simpelthen så meget natur, synes jeg. Jeg havde lavet jo alle de der 100 urner, og jeg har faktisk kun to tilbage af dem nu. Ja. Alle de andre er solgt, og de, i starten der blev de bare solgt til mennesker, der gerne ville have dem som krukker. Men nu er de så begyndt at blive solgt til begravelser. Og så er jeg bestemt, at nu vil jeg prøve at tage det op igen og se, om jeg kan. Fordi det synes jeg faktisk giver mening, at de begynder at blive brugt.
Så det er folk, der synes, at det skal være et kunstværk, ikke også? Det er lidt fedt. Så det her, det er lige en, jeg har været ved at lave igen, for at komme i gang med det. Jeg skal lige have én ting mere, jeg skal bruge til det. Jeg troede, at man skulle have sådan en særlig tilladelse og sådan noget til, hvordan urnerne de skulle være. Så derfor det havde sådan afholdt mig lidt fra, og så pludselig fandt jeg ud af, at det var der bare ikke noget med. Se, det her det er en urne, jeg lige har lavet. Og de, altså da jeg lavede urne, de første urner, havde jeg jo slet ingen tanke for, at de skulle bruges til begravelse. Så der lavede jeg dem bare med sådan en, det er faktisk nogle appelsiner, jeg fandt ude i Vesterhavet, som sidder herinde i. Men det betyder jo, at låget er, det er ret flygtigt, at det kan meget nemt falde af. Det synes jeg måske ikke, det skal. Så nu er jeg ved at prøve at se, om jeg kan lave det, så det ikke sker. Måden jeg gør det på, prototypen eller den første jeg lavede, den byggede jeg op i ler og fandt den form, som jeg synes den skulle have, og så lavede jeg en støbeform, ligesom hvis det skulle have været lavet i ler, altså en støbeform i gips i to halvdele. Og så laver jeg den der masse, som jeg lavede af aske. Den ser sådan her ud. Den minder faktisk meget om ler. Og det består af aske og lim. Ja. Så nu vil jeg prøve at lave et låg til den her. Den skal jo laves på en lidt ny måde i forhold til, hvad jeg plejer at gøre. Men det, jeg forestiller mig, det er, jeg har nemlig støbt sådan en her. Så jeg forestiller mig, at den skal helt her ned i. Nu sætter vi lige plastikken på, så den kan komme her igen. Sådan her. Når jeg sætter den her plastik på, så er det jo bare, mens den sidder og tørrer. Hvis jeg sætter det her på, bare så sidder den jo uhjælpeligt fast. Så det er bare lige. Og så havde jeg sådan en ring med herind, synes jeg. Den ligger her. Så tænker jeg, at den skal have den her størrelse, den skal gå lidt ud over, og så putter jeg bare det her ned i, som om, fuldstændig som om det var ler. Og altså, jeg lavede jo 100 urner, så havde jeg brændt alt muligt forskelligt. Jeg havde brændt, for eksempel fandt jeg strandskaller, eller hvad hedder det, østersskaller var det faktisk, og dem brændte jeg også på bålet, og så blev alt hvad der egentlig var af materiale, bortset fra kalken, det lå tilbage. Og så kunne jeg lave noget, som var næsten hvidt. Så lavede jeg nogle urner, der var helt hvide. Og andre var helt kulsorte, fordi det var. Ikke helt 100% forbrændt. Det var trækul, som jeg så knuste, og trækul det bliver sådan helt glinsende sort. Så nogle af urnerne var jo helt sorte, og nogle var helt hvide, og så var der alle de, der lå ind imellem. Og så når der var 100, det var ret flot, synes jeg.
Og jeg har noget med, at jeg synes, den der gentagelse af, af den samme form, hvor formen er den samme gentagelse, men alligevel er de hver deres. Det kan jeg rigtig godt lide. Nu gælder det jo så om, at jeg får en smuk form på den her, på det her låg. Jeg tager den her. Lågene, de var vidt forskellige på de der 100. Og meget ofte, så havde jeg puttet et eller andet i, som jeg havde fundet ude i naturen. Jeg samler altid, når jeg er ude. Samler tit sådan frø. Kapsler og sådan noget, som jeg så kan bruge. Men nu laver jeg bare en, der er helt straight. Så ser jeg på den her af. Det kunne jeg godt. Så skal jeg jo ind i noget med balancen i det. Hvor høj skal den være i forhold til formen på resten? Det aske her, det er bare noget aske fra vores træfyr. Pillefyr. Men det, der er sket for mig, det er jo, at folk synes, det er så spændende med det der aske. Så nu får jeg aske fra halmfyr og pillefyr og træfyr og aske af alt muligt. Når det er fra halm, når man brænder halm, så bliver det sådan helt sølv, lyst sølvgråt. Og hvis det er fra vores pillefyr, så har det sådan en rødlig eller rosa farve. Man tror jo, at aske bare er aske. Det er det bare slet ikke. Så er nu den ved at være der. Så skal den bare ligge her og tørre, så den bliver ved med at passe lige præcis.